Der er så mange videoer, som vi har i min familie. Så vil du klippe lidt bagefter. Ja, selvfølgelig. Hvis jeg overgår det. Ja. Hej og velkommen. Jeg tænker, det er en... Det liger mig hans videoer på TikTok med far i dag. Ja. Men jeg skal jo heller ikke overtage alt taleriet, men Liam er jo kommet overgangsalderen med stemmen. Så jeg snakker bare lige for ham. Jeg er bare træt. Han holder ferie, og far han går på arbejde. Så, men jeg tænker, at vi skulle... Åbne Temu-pakke. Temu-pakke? Og det er ikke reklame. Okay, nej, 100%, det gider vi ikke. Vi åbner bare en pakke, vi har bestilt fra udlandet. Vi ville da gerne have det, hvis det var reklame, så fik vi alt gratis. Det ved jeg ikke, om man får, når det er gratis. Nå, det gør man. Temu, skriv til os. Åbne nu. Okay, lad os se, hvad det er. Så lang tid. Det er spændende. Ja. Okay, du er virkelig dårlig til det der. Ja, altså, før var du virkelig dårlig, nu er du mega dårlig. Sindssygt super dårlig. Altså det her, det kunne selv en baby gøre bedre. Ikke? Jamen, altså, kom nu mand, nogle muller mand. Og det var noget træt. Jeg åbner den nu ikke. Okay. Hvad er det? Skal vi starte med den her? Hvad er det? Det var til min mikrofon. Men jeg ved ikke, om de passer. Det skulle være noget mikrofon. Jeg ved ikke, om de passer. Nå. Fordi alle pakkerne er helt smadret og åbnet på de. Jamen, de har jo sikkert også bare blevet mast ind i en container. Så der er noget mikrofon. Nej, de passer slet ikke. Eller jo, måske gør de faktisk. Check, Mike. Nej, far! Okay. Super. Det her er mikrofonholder. Det er ikke holder, det er sådan nogle, som man gør, så man ikke kan høre baggrunden på en. Nå. Okay, det var meget fedt. Det var lækkert. Den får 4 ud af 10 stjerner. Hvorfor kan vi ikke rate den først? Eller, nej, jeg tager den op eller ned i rating, hvis den faktisk passer. Men jeg tror kun... Okay, hvis den passer, så er det en 7. Ja, hvis den passer, så er det en 7. Hvis den passer, så er det en 6'er. Hvis den virker, så er det en 9'er. Og så, hvis ingen af de ting, så er det en 4, fordi vi bruger dem som ørevarmer. Ja. Det er fint. Jeg tror, vi er lidt nysgerrige på, hvad det næste. Må jeg godt tage den næste? Ja. Det skulle være din skæg. det er så min barber. Eller helt smadret. Den er godt kværnet. Vil du se? Og så er din ørevarmer. Ja. Den ser så sådan her ud. Shit, må jeg lige se? Den ser faktisk sej ud. Den ser faktisk meget sej ud. Den er dejlig at holde. Der er batteri på. What? Bare prøv at kigge op i takken. Ja. Jeg tror, den skærer mine fingre, hvis jeg tænder den. Okay. Nej, jeg bløder. Men der må vi jo komme til en test. Det ser sejt ud. Jeg ved ikke, om I kan se den, men det er lidt lige meget. Og så prøv at se, hvis jeg tænder den. Okay. Nå, ved du hvad? Den ser faktisk sej ud. Det må komme til en test, og så må vi finde ud af, om det virker. I magen, så bare bløder. Ja, så fast i skægget, mand. Men prøv at kigge. Og skal hives ud. Og så er der sådan en drage på og sådan noget. Ja, den ser sej ud, den der faktisk. Og kun for sådan 30-40 kroner. Nej, far. Gør det ondt? Og der er også lys og noget. Jo, det virker. Kommer du til at bruge den? Jeg tror, de skal gå Henriette, hun så kommer. Gør rent! Nej. Må jeg lige se på det? Det prøver jeg på en anden dag, når jeg har et spejl, så det er fint nok. Ja. Lad os lige rate den her. Okay, udseendet først. Ja, det er 10 ud af 10. Ja. Nej, 9,5 faktisk. Ja, og jeg siger, det er en 8. Jeg synes, det er meget fedt udseende, men det virker meget. Så den kan gå hurtigt. Den vejer heller ikke så meget. Nej. Men den ser Men det er jo også fint nok. Den kunne jeg nemt have med som min rejseklipper, hvis det var det. Ja, faktisk. Så jeg giver all over en 8. Mest fordi det ser fed ud. Okay? Det kan være, jeg kan få taget sådan nogle. Prøv at se, der er også andre ting. Ja, jamen, det er de der til forskellige størrelser. Men så kunne jeg få lavet en... Jeg kunne faktisk få lavet nogle fede billeder, hvor jeg står med den. Ja, det kan være sådan. Ja, så kan man få lavet sådan nogle fede billeder af far, fordi den ser også sej ud. Med ørerne på, selvfølgelig. Ikke? Ja. Instagram-billeder.
Nu tager jeg næste pakke. Okay, Liam tager den næste pakke. Og far han er gammel og drikker te. Det var en ny telefonholder. I stedet for den der telefonholder, men det ligner det samme. Okay. Det er bare, at det her, det er sådan, de fleste ser ud med de der hvide sorte. Altså en dreng på 3 år vil stadig være bedre end dig til at pakke op. Ej, hold. Det er også bare lige... Du mobber mig. Okay. Men hvorfor er du også så svag? Altså spise nogle havregryn eller noget andet. Slap af, men. Men okay. Ved du, hvad det fede er ved den der faktisk? Jeg vil faktisk gerne lige rate den for dig bagefter. Nu fortæller jeg lige det fede. Hvad er det med den her? Den er meget god at holde. Jamen lad os sige, du... Den er glutenfri. Nej, lad os sige, du sådan nogle... Du ikke har et bord. Du gerne vil sætte den fast et eller andet sted i bilen. På et eller andet mærkeligt sted, hvor der er skævt. Så den her holder her, den kan faktisk stå Jeg kan se, den er bedre end den der. Og hvis du nu, så siger du har et eller andet, du vil sætte rundt om. Ja, en mindre arm. Ja, eller... Prøv på min. Prøv på min her, prøv at se. Den kan godt komme rundt om. Ja. På fronten af skateboardet, eller... Ja, faktisk. Eller på hjulet, det er der nogen, der gør. Okay, jeg kan bare gøre sådan her. Ja. Imens kameraet på. Ja. Så den kan jo noget andet end det stående stativ. Yeah. Og jeg tænker, hvis man laver sådan nogle fede, sjove videoer i bilen, så kan man faktisk hænge den fast i alt muligt, og så filme og sådan noget. Det der, det er bare til sådan en, der skal være højt oppe. Så jeg vil sige, dens funktion er super fed. Det er den. Ja. Yeah. Men jeg vil sige, holderen heroppe, den virker noget skrald. Ja, det gør den. Ja, den kunne godt gå hurtigt i stykker. Kan du se det? Ja, min telefon kunne gå i stykker. Ja, men også den her, prøv at mærke. Ja, den går hurtigt i stykker. Man skal tage fat her og gøre sådan her. Så du skal faktisk... Hvordan vil du holde den nede, imens du... Du har jo ikke 3 hænder. Sådan her. Ja, det er lidt. Okay, lad mig lige prøve. Så sådan her, og så hold den nede. Okay, det kunne godt. Kan den bære? Okay, det er meget fedt. Prøv at se, den er helt slatten. Ja, sådan der. Tror du ikke godt, man kan sætte den der holder på der? Jo, men min telefon vejer for meget, så du kan godt se... Min telefon vejer næsten ikke noget. Nej, så det må ikke være en telefon, der vejer alt for meget. Pro Max er nok ikke lige vejen frem. Nå. Det er godt. Okay, jeg giver den faktisk en 8. Det gør jeg altså. Den er jo meget smart, ikke? Men altså, hvis den ikke kan holde min telefon eller nogen andre, som en Nokia eller den vejer jo ikke noget. Okay. Så altså, hvis den ikke kan bære min, altså, den kunne bære din næsten, så den kan sagtens bære min, vil jeg tro. Ja. Så jeg vil faktisk give den en 7-8, fordi det er en meget god idé og sådan noget. Okay. Men man kan også godt få dem professionelle på andre sider. Men det vil sige en 7,5, siger du? 7,5? 7,8. Okay. Det er lidt bedre end det der. Okay, er vi klar? Ja. Du ødelægger jo tingene. Hænger de sammen? Det er da sådan en lys... Det er bedre, hvis du ligesom på den ene side. Det er sådan en som... Det er sådan nogle... Ja, det er sådan en ring light. Ja, ring light, hvad det hedder. Yes. 10 inches. Er det ikke højere end det der? Det ved jeg faktisk ikke. Men det der ring er jo også okay stor. Men hold op, så fik du da et stativ med her, hva'? Okay, det er metal. Okay. Det er metal. Det er meget godt. Det er et godt tegn. Men koster den der ikke også 230? Det ved jeg ikke, hvad det koster. Men lad os se, hvad det her er. Far. Ja, det er typisk far. Du taber alt lige nu. Du skal bare ud! Ja, en 3-årig kan gøre det bedre end dig. Ud! En 3-årig kan gøre det bedre end dig. Okay. Så der er sådan en ring light her. Prøv at vente, jeg tror, vi mangler en til ting. Nej. Jeg hørte nemlig 3 ting. Nej, okay. Jeg tror, den er her. Grib den. Okay. Men hvad siger du til det? Der er i hvert fald et stort stativ her. Okay. Jesus! Så der er et stort stativ her. Prøv at se den her. Det ligner bare sådan noget Wish noget, man lægger i. Men det ser godt ud med stativet af. Okay.
Men prøv at se, den glider sygt hurtigt. Jeg ved ikke bare, om det er på grund af... Jo, det er sikkert bare på grund af bordet. Men der er ikke noget sådan... Nej, så kan man have det fra siden her, hvis man vil det. Jeg vil have den oppe fra. Men det kan vi bare ændre på den tidspunkt. Ja, Vi skal bare se, om den virker. Der er bare sådan en kugle her. Så gør vi Så mange ting har vi tilbage. Vi har 3 ting tilbage, tror jeg. Okay. Så der kommer en ringlight der. Og så skal vi jo bare sætte den i noget strøm. Og så... Skulle de tro, den her skal igennem? Og det er hvis du skal... Det er en mobilholder. Den røg ud, den der. Det er fordi, at mobilen skal stå bag her. Ja, det er med på. Nu gør man sådan her. Og så har man... sådan der, eller sådan der, ikke? Og så sidder den der. Okay? Den er dejlig knækket. Ja. Jeg tror bare problemet er, at telefonen, den kommer til at lave nogle skygger, når du sætter din telefon. Ja. Det har jeg sådan, jeg har sådan en fornemmelse af det. Nå, men ved du hvad? Jeg siger hurtigt, få noget power til det der. Skal vi ikke det? Power. Ja, skal vi lige få noget juice? Det her, mand. Ja. Altså, hvad er det her? Det var en, jeg tog af et gevind. Holder du lige fast i den der? Ja. Slap af. Det var ikke med vilje. Lad os lige prøve. Prøv at se, så lyser den. Ja. Den lyser nu, den her controller. Så kom. Hvad så? On. Ui. Shush. Ui. Lyser faktisk okay meget. Kan du lave andre ting? Der var en blå. Okay, så den har været 3 farver. Ej. Altså minus. Og det er ned i farve. Op på det. Du skruer op og ned. Okay. Jamen lad os lige prøve... Lad os lige prøve. Eller vent lige. Så. Vi Så prøver... høj er den så heller ikke. Hvad? Så høj er den så heller ikke. Jeg har set nogen, der er sådan her jo. Højere end mig. Vi prøver... Hvordan ser det ud? Så skru lige op. For det lyset. Skru lige op for lyset. Jamen det gør jeg. Så nu stiller du dig. Holder den godt. Skru lige op for lyset. Så tager vi lige skru op. Hvordan ser det ud? Og så prøver vi lige at slukke, ikke? Prøv at stå stille. Så prøver vi lige at slukke. Er du klar? Der er forskel. Verden til forskel. Det er meget fedt. Okay, jeg tror vi beholder den her på. Og det er vores nye stativ. Må jeg lige se forskellen? Det kan du se bagefter. Ved du hvad, lad os lige høre, hvad du synes om den. Hvad vil du synes? Hvad synes du? 8. Den lyser mere, end jeg troede. Men jeg troede, den ville være højere. Nej, måske faktisk en 7. Jamen, hvis du sidder inde i et mørkt rum, og du sætter dig tæt på og laver sådan noget... Så er det jo meget højt. Ansigt, jo. Så jeg tror faktisk, den fungerer, som den skal. Jeg tror faktisk, jeg vil give den 10 ud af 10. Jeg er faktisk meget imponeret over den. 9,5. Jeg kan se, at stativet kan blive meget højere. Kan den det? Ja. Okay, så er også en 10 ud af 10. Jeg siger 10 ud af 10. Men det er meget jeg fedt. vidste ikke, hvad det er det til. Det var op til et gevind, der skulle sidde. Lad mig det jeg ved ikke, hvad et gevind er. Det er var det mig, der skulle tage den næste pakke? Var det det? Det var det vist. Det tror jeg. Så Liam tager den næste. Tager den første pakke. Ja, hvad for noget? Det var den der, hvor man kunne sætte forskellige ting, og så lave forskellige armbøjninger. Push-up board. Der er sikkert mange af andre, der ser det på Temu, hver gang man går ind og skriver noget med træning. Så det ligner et ludobord. Ja. Så i stedet for at slå en 6, så tager man 6 armbøjninger. Så må man rykke videre. Det bedste. Okay. Mens Liam, han... Shit, det er lille. Jeg troede, det ville være sådan lidt på størrelse på mig. Okay, vi skal nok lige have sådan nogle dutter ned under, ikke? Sådan, så det kan stå et eller andet sted.
Og så lægger man det på gulvet. Så står der, hvad man træner. Hvis det er de røde, så træner man skulder. Ja. Hvis det er de blå, så træner man chest. Så hvis du har den i den der... Og hvis det er de gule, så er det... Har du den i den der, og du drejer den rundt sådan her, så er det skulder. Hvis du har den oppe i røde. Hvis du har den i det grønne, i de forskellige. Det er meget vildt. Altså, de er faktisk okay gode at holde på. Så hvis jeg nu har den sådan der, ikke? Ja. Altså, jeg kan også have den forskellige, ikke? Så sådan der, sådan der. Og se de er faktisk okay gode at holde på. Og så er der faktisk lavet sådan, så der er noget, man kan tage på det elastik i her, så man kan lave elastiktræning. Om det er biceps eller skulder, eller du men kan de faktisk lave lidt svært for ud. Men det er jo også godt, hvis man nu træner. Okay. Jeg tror måske, vi kommer til at bruge dem her. Hvad er triceps? Det er tricep. Det er den der deroppe. Ja, det kan man godt sige, at det ikke er trænet. Når du mener den der hårde der? Nå, okay. Du mener den der hårde der? Må jeg se din? Nej. Okay, det er tricep. Jeg træner mere end dig, men... Og ryg, det er jo bagved. Og bryst, det er patterne. Og skulder, det her. Ikke noget i. Så der er ikke noget bicep her. Der skal du bruge nogle elastikker, ikke? Så du kan træne den der bicep der, ikke? Altså, den er... Den vil jeg gerne træne meget af. Okay. Kommer du til at bruge den? Ja, det tror jeg. Kommer du til at bruge den? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg vil gerne prøve den. Det er bedre end en normal en, jo. Jeg vil gerne prøve den. Når man putter den ned, ikke? Så er det jo svært at komme op, og det er jo god sådan... Ja, det tænker jeg ikke så meget. Jeg tænker mere om, at der har noget inspiration til, hvordan jeg kan træne det forskelligt. Og lidt til nyere personer som mig. Ja, så jeg tror faktisk, det er okay. Til prisen er det okay. Ja, det er cirka sådan 120 kroner og sådan noget. Men, jeg giver det stadig kun en 7 ud af 10. Er det fordi, at der er sådan noget plastik? Det virker lidt plastikagtigt, ja. Men jeg tror ikke, det går så nemt i stykker. Og jeg tror faktisk godt, jeg kunne blive irriteret over, at selvfølgelig skal det sidde fast, når man træner, men jeg kunne godt måske blive irriteret over, at det er svært til. Men lad os komme videre. Hvad siger du? Jeg skal også lige rate. Ja, hvad siger du? Måske 8 ud af 10. 8 ud af 10. Okay. Vildt nok. Så er det dig. Er det den sidste? Nej, der er 2. Er der 2? Og den der vil jeg gerne sætte op, hvis det er den, vi tager. Den vil jeg gerne sætte op. Det var en green screen. Green screen. Der ligger mere. Som bare er et eller andet plastik. Meget grinet. Så det er fint. Jamen, så kan jeg sætte det foran Liam, så kan han, så kan han klippe ham selv ud. Og så kan vi lige se far, så kan han klippe mig ud. Okay. Det findes ikke. Det er jo lidt svært at vide, om den virker eller ej. For mig virker det bare som om, det er et stykke stof. Ja, men næsten alt, der er grønt, altså. Endda den der mikrofon-ting kan jo edit ud. Okay. Men den her, den var med i parken. Godt. Så jeg vil bare sige, at... Jeg tror, det her det er til at sætte den op. Det er mikrofonen. Det er mic'en. Nej. Jeg giver den her 606. 606. 6 ud af 6. 6 ud af 10. Men det der er til at sætte den op. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg godt se. Så. Det holder det. Hvad synes du? Vil du så give den mere? Nu hvor den tager med til, man kan sætte den op. Nej, jeg holder mig på 6 ud af 10. Okay, jeg tager 6,5. Fordi så sidder jeg bare live på TikTok eller en anden, så er jeg bare ude i savannen. Ja, men ved du hvad, jeg kunne faktisk godt give det højere, hvis når jeg får set det brugt. Jeg skal lige se det brugt. Ja. Så vi ser, om vi kan klippe det ud. Sidste. Brud. Undskyld. Dør jeg. Og se, det var den der mini-mikrofon der. Som man sætter sådan her, jo. Og så kan man så snakke. Men hvordan får vi optaget det, når det er det her jackstick? Det ved jeg godt. Det er, der er sådan en, hvad det nu, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Måske det er en fordeler, tror jeg, det hedder. Ja, vi skal finde et eller andet til det der. Jeg skal komme hjem på det her vejr. Ja, men vi slutter også lige om lidt. Hvad der skal med isbadet? Og jeg bare pillet ned. Du ved godt, vi filmer, ikke? Ja. Så her kan man sige, mic check, 1, 1, 2, 2, 2, 2. Ja, og så de fleste, de har den sådan, det er en powerbank, jeg tror, de har den til. Det er sådan, man kan sætte den der ind i sådan fordeler ting, ikke?
og så kan man så sætte den ind i en iPhone-lader. Okay. Altså, det må vi have testet af. Og så bliver det så det her. Vi må teste af, om det her det virker, eller om vi skulle have købt en anden model. Jeg har sådan en fordeler, hvor man kan putte den her ned i sådan en ting, og så kan man så putte den her ind i det er et jackstick. Ja, et jackstick. Et han og en hund, og så kan du så... Hvorfor hedder det en han og en hund? Det er en han. Det er en hund. Godt, Ellie. Jamen, hvad siger du? Hvad med Ellie? Hvis det der, det virker... så er det meget godt. Ja, og jeg tror også, du til hjem vil begynde at tordne. Så skal skriv med dig. Nej. Men jeg skal teste det der mix først. Og så, ja, men vi skal jo slutte videoen af med, at vi skal sige, hvad for en der overall var den allerbedste. Hvad var den bedste ting? Jeg kan ikke engang huske, hvad radio til. Hvad blev man mest overrasket over? Jeg vælger den. Den her, den tror jeg faktisk kunne blive rigtig fed i mange videoer og ting, vi laver. Jeg vælger den her. Ja? Den blev sådan på grund af, at det lignede bare en basic, kedelig en, der vi bestilte den på billedet. Okay. Den lyser også. Ja, det er det. Jamen, tak fordi I så med derude, og jeg giver ordet til Liam, og... Mange tak. Så må vi jo se, om hvor gode vi er til at bruge de her ting i fremtiden, så kommer der nogle videoer sikkert. Og nu vil jeg drikke min kaffe, te, inden det bliver koldt. Vi ses derude, og så... Ej, det der skal på min mikrofon. Ja, som om vi skal på din mikrofon. From the screen to the ring, to the pen, to the king. Where's my crown? That's my bling. Always drama when I ring. See, I believe that if I see it in my heart, smash through the ceiling, cause I'm reaching for the stars.